Velkommen til... Velkommen til M-Factor! Woohoo! Det er det første afsnit af M-Factor! Yes. Og vi har 10 afsnit, og vi har 10 deltagere. Ja! Og de står her. Yes! Men kan du fortælle, hvad det her er ud på? Jamen, det er jo en sangkonkurrence, David. Ja, det er det. Det er det. Og hvad er det ud på? Og vi finder en deltager, der ryger ud i hvert afsnit. Ja, og man kan altså stemme nede i kommentarfeltet, så lige snart, at der er en, der ligesom har sunget, så skriv i kommentarfeltet, så pause videoen, skynd jer ned i kommentarfeltet og skriv, den her person skal gå videre. Yes, lige præcis. Vi sidder som to dommer over på de pæne stole her, og... Ja, vi har nogle sjove håndtag og sådan lidt af hver. Ja, men det kommer I til at se mere af. Ja, det bliver spændende, hva'? Det bliver rigtig spændende. Ja, det gør det. Men skal vi hoppe op på stolene? Ja, og så må første deltager gerne gøre sig klar. Hvem var det, David? Det var Sara og Forsyth. Hvor er I henne? De er løbet om. Okay, de gør sig klar. Perfekt. Vi hopper op på stolene nu. Oh my god, okay, jeg glæder mig så meget. Og de er som der skal synge nu. De to, det er simpelthen en gruppe, Emil. Er det en gruppe? Altså, ja, det er en gruppe sang, okay. Det her. Så ja, I må gerne unmute nu. Og lad mig præsentere den første gruppe bestående af de to, der kommer ind. Sara og Forsyth. Yes. Hej med jer to. Hvad vil I synge? Vi vil gerne synge På loftet sidder nissen. Skønt, yes. Med en julesang allerede. Ja. I er allerede julestemning. Ja, perfekt. Jeg har kunnet på måneder til. Og hvor gamle er I to? Jeg er 17. 17? Ja. Okay. Fedt. Jamen, I begynder bare. På loftet sidder nissen med sin julegrød. Sin julegrød. Så god og sød. Han ligger, han spiser, wow. Han er så glad for julegrød. Det er en bedste mad. Men rundt omkring står alle de små rødder. Og de skrødder. Og de skrødder. De vil så gerne have de julegrød. Og de danser rundt i ring. Men! Nissefar bor med sin store ske. Vi endnu se og komme væk. For jeg vil have min julegrød i ro og fred. Og ingen vil jeg dele med. Men rotterne de hopper og de danser. Og de svinser, og de svanser. De kigger efter grøden, og de danser. Og de står om nissen til de ring. Sådan! Det var virkelig godt klaret. Ja, det var virkelig godt. Sådan. Fedt, mand. Det var virkelig flot. David? Ja? Hvad giver vi... Hvad giver vi de to deltagere af point? Ja, hvis starter du? Jeg vil gerne starte ud med at sige, at jeg synes, at jeres optræden den var helt fantastisk, og jeres sangtoner det var lige skabet. Og det var selvfølgelig lidt ærgerligt med den der lille fejl i starten med, at I lige skulle tage den om, og I ikke lige var klar og sådan noget der. Men det er også selvfølgelig første afsnit, så det er jo fuldt forståeligt. Man kan jo tænke, at I nok er endnu bedre i de kommende afsnit. Så jeg vil simpelthen give præstationen en solid 7'er. Ja! Jamen, jeg vil faktisk give den en 6'er. Men det, en 6'er? Det er grunden til at give den en mindre, det er fordi, det er en julesang. Men altså, der er ikke noget galt med. Er det ikke så lang tid til jul igen? Nej, jeg kan da se, du allerede har en nissehue på. Ja. Ja. Men, men... Så 7 og 6 point, simpelthen. Hvad bliver det, Emil? Kan du hovedregne? Jamen, det giver... Åh, oh, nej. 13 point, tror jeg. Ja! Woo! 13 point! 13 point! Kan vi lige give dem alle sammen et bifald? Eller de to et bifald? Alle sammen? Så. Yes, sir. Sådan, super. Så må I gerne gå om bagved igen, og så må Elik gerne gøre sig klar. Han er klar der, og lad mig præsentere Elik, mine damer og herrer. Elik! Hvis han kan finde op på scenen. Elik! Sådan. Hej Elik. Hvad skal du finde for os i dag? Det er en sang, jeg selv har lavet, der hedder ADHD. Ej! Sådan. Selv lavet. Okay, så du har selv skrevet teksten eller sådan noget der? Ja. Fantastisk. Hvor gammel er du? Ja, okay. 4 timer. 4 timer har du brugt? Altså, du er ikke 4 timer gammel, vel? Nej. Okay, du har brugt 4 timer på at skrive. Hvor gammel er du så? 11.
Sådan. 11 år. Hold da. Ja, jamen du må da bare indtage mikrofonen og gå i gang. Yes. Ja. Så du er en samfundstaber, det er politi, der dræber, det er nemlig dig, der flaber. Din lille taber, du er mega dum, du bor i et lokum. Når jeg disser dig, så bliver du nemlig stum, stum. For jeg er den, der dræber, jeg er den, der slår ihjel. For jeg er nemlig kriminel, og jeg betaler ingen gæld. Så hvis du siger noget til mig, så hvad med dig selv? Hvad med du går hjem og får dig noget hjælp? Jeg er mega pædofri, for jeg er nemlig super rig. Min venner siger, jeg er mega fin, men det er jeg kun inden i. Så hvad nu, hvis jeg disser dig, hvad synes du så om mig? For jeg er kun mig selv og ikke superhelt. For jeg er den, der dræber, jeg er den, der slår ihjel. Jeg er nemlig kriminel, og jeg betaler ikke min gæld. Så siger du noget til mig, så hvad med dig selv? Hvad med du går hjem og får noget hjælp? Drengene, de skriger, og det er mig, der bliver rig. Jeg er nemlig mega klog, og du er bare super fjor. Og når du endelig dør, så tænker jeg lidt skov. Og når du endelig bliver klog, så er jeg guard mode. Jeg er den, der dræber, jeg er den, der slår ihjel. Jeg er nemlig kriminel, og jeg betaler ikke en gæld. Så siger du noget til mig, så hvad med dig selv? Hvad med, du går hjem og får dig noget hjælp? Det var det. Sådan, hold da helt op, du får lige noget fyrværkeri der. Jeg skal lige huske at sige, jeg har skrevet den sammen med en af mine venner, der hedder Sixten og Nikolaj. Sådan, okay. Skud ud til dem. Ja, skud ud der. Nå, Emil, vil du starte her? Jamen, jeg vil sige, det er fantastisk, at du har skrevet sangen selv. Det vil jeg sige. Ja. Der er kæmpe respekt herfra. Hvis jeg kunne skrive en sang, så ville den slet ikke være så god, tror jeg. Ej, så, det tror jeg så, heller ikke, Emil. Så altså, jeg vil faktisk, ud af 10 point, der vil jeg give den der en 8'er. En 9'er. En 9'er. En 9'er simpelthen? Ja, en 9'er. Hæfter. Okay. Nå. Jamen, jeg synes jo også, at det var en sindssygt god sang. Og det gik jo virkelig stærkt. Altså, der var styr på det, og... Hold nu op, hvor var der mange ord, og du siger, du har skrevet den på 4 timer, så er det virkelig imponerende, og det rimer, og alt sådan noget der. Så jeg synes også, den var super god, og, ja. Og jeg vil give den en 8'er, så det sådan, er sådan altså en rigtig, rigtig, rigtig god point. Det er 17 point simpelthen. Wow. Sådan, giv ham en klapsalve. Sådan, Eli. Og du må gerne gå om igen. Og, yes. Og hvem er det, vi skal høre næste gang, David? Den næste deltager på scenen, det er Gamergry! Sådan, Gamergry! Hvad vil du gerne synge for os i dag? Fra England til Skotland. Sådan! Okay, og hvor gammel er du? Jeg er 10 år. Sådan, okay. 10 gode år. Jamen, Gamergry, du starter bare. Yes. Fra England til Skotland, der sejlede en brik. Med læg i begge ender, og med råden masteri og hellestud sagde, vi kommer langvejs fra, hurra for skibers kone, når vi ser Amerika. Vi havde ingen anker og heller ingen ret. Vi sejlede af efter bølgerne og skibers gamle hat. Woohoo! Sådan, mand! Sådan, Gamergry, du får lige sådan en der. Fantastisk! Wow. Det var godt, hva'? Jo, det var virkelig godt. Starter du ud, Dan? Ja, jeg starter ud. Jamen, det er jo sådan, at du sang ikke så lang tid. Og jeg vil faktisk sige, det trækker jeg ikke ned på. For jeg synes faktisk, det var super, super godt sunget. Ja, så, det så ja, det var en super god sang. Super godt sangvalg, og... Og ja, det var super god performance deroppe. Jeg så også, du lige dansede lidt mere sådan lidt der, så det var super fedt. Og derfor, så vil jeg gerne give dig en 8'er. Øj, sådan! Ja! Det er faktisk meget godt klaret. Jamen, jeg er faktisk enig i det, som David siger. Du klarede det godt. Sang var lidt kort, men det trækker jeg faktisk heller ikke ned på. Nej. Så Gamergry, jeg er faktisk enig i Davids pointgivning, så jeg giver også 8. Og det giver et samlet point tal på 16. 16 simpelthen, du får lige sådan en her. Og husk nu, jer der ser med derude, at hvis I gerne vil stemme på personen også, så skriv ned i kommentarfeltet personens navn, og så tæller det også med. Ja, lige præcis. Yes. Det gør det. Så du må gerne gå op på tilskuerpladserne igen. Jamen, den næste deltager på scenen, det er simpelthen, jeg løber lige herop.
Altså, det er ikke mig, vel? Men den næste deltager på scenen, det er ingen ringer end Klange! Woohoo! Woohoo! Klange, du måske gerne sidde dig klar. Yes, og du er allerede klar. Klange, hold da op. Okay, Klange, så, hej Klange. Hallo. Hej Klange. Nå, hvor gammel er du? Jeg er 13. 13 år, og hvad vil, hvad? Ja, hvad vil du synge først? Jeg vil synge Hodja fra Pjort fra 1996. Hold da op, der okay. er årstal på det hele, sådan. Jamen, du begynder bare. Yes. Fra Pjort, hold jeg fra Pjort. Han flyver længere og længere og bort. På sit fantastiske flyvende færd. Hold jeg kan ikke lade være. Før han har set, hvordan hele verden er. Fasser fra Pjort, Fasser fra Pjort. Gav ham det tæppe, der førte ham bort. Hen over landet fra syd til nord. Hodja, ja, det er noget, du tror. Troen kan hæppe dig højt fra denne jord. Østen for solen og vesten for månen. Uh-huh. Syv vilde vinde skal bære dig østen for solen og vesten for månen. Ja, det var dem. Uh-huh. Wow! Sådan, Klange! Tak for søren, da! Uh-huh. Det var helt godt. Det er helt godt. Hold da lige kartoffelmos. Ja, det var det godt nok. Nå, du kan ikke lige en til. Yeah. Nå, Emil, nu starter du. Det var virkelig en klonge, altså. Jeg kan se ned til hatten også. Altså, jamen, det var helt fantastisk, Klonge. Det var det godt nok. Dave, tak. Hvorfor synes du lige præcis, det skulle være den sang? Jamen, jeg sang den faktisk meget i min folkeskole, når man selv mig bedt sang, og jeg kan faktisk meget godt lide sang. Jamen, den er også meget god. Der har et godt tempo i den. Ja, den er også meget, meget positiv, synes jeg. Ja. Ja, jamen jeg synes faktisk, du havde en god stemme, og jeg vil faktisk gerne give den her en lidt høj karakter. Jeg giver den 9. Hej da op! Damn, ja. Okay, det er højt. Nå, jamen nu skal jeg til at slagte dig her. Ej, jeg synes altså også, det var en fuldstændig vanvittig præstation, du havde der. Det var mega, mega fedt, og man sad jo nærmest og nærmest ikke kunne holde sin egen sådan... Ja, sangevner tilbage, fordi man havde virkelig, virkelig havde lyst til at synge med. I hvert fald, jeg vil også give den en ret høj karakter, for jeg synes også, du havde tonerne med, og du, jeg vil sige, du ledte dig meget med i det hele, og det var super fedt, og man blev nærmest helt reddet med at komme ind i stemningen. Så jeg vil gerne give dig 10. David, ja. Det er altså et samlet point på 19, du fik der, Klonge. Ja, du får 19. Aftenens første titel. Det er mega flot, Klonge. Ja. Så hvis du går tilbage, så må vi bede den næste deltager om at gøre sig klar. Hvem er det? Den næste deltager, det er Mester Bellyboy. Sådan. Og hvad skal du synge for os i dag? Jamen, jeg har lavet en sang, som hedder Vi Alle Vinder. Og du har selv skrevet den? Ja. Jamen altså, okay. det er allerede. Det er pluspoint i min bog der. Det er det godt nok. Det er hvor gammel er det? Jeg er 13 år. 13 år simpelthen. Fedt. Jamen, du begynder bare. Okay. Vi skal sammen mod finalen. Vi løber gennem Nekodalen. Vi kan se den store pris. Vi rider på en gris. Vi er alle venner. Og vi synger med dem, vi kender. Vi synger mange sange. Og det er lige meget, om de er lange. Vi løber mod sneen. Vi har ikke lavet blæn. Når vi køber ind, så slår vi med en pind. Vi er alle venner. Vi synger med dem, vi kender. Vi synger også mange sange. Og det er lige meget, de er lange. Woohoo! Sådan, Mr. Bellyboy! Wow. Sådan, og selv skrevet dig det hele. Vildt godt! Wow! Hvad siger du, Daniel? No. Jamen, jeg vil sige, at jeg synes, det var virkelig, virkelig fedt. Men jeg har altså lige noget, jeg gerne vil spørge dig om. Du synger på et tidspunkt, at når du er ude at handle ind, så slår du med en pind. Altså, slår du de andre kunder i hovedet med en pind, eller hvad gør du? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Nå, okay. Nå, men det, altså, det var virkelig, virkelig en god sang. Absolut, hvorfor det? Altså, jeg synes godt nok, du er god til at rime.
Ja, ja, det var rigtig god rim, og ja, og du har selv skrevet den og sådan noget der, så, ja. Så jeg vil give det en 7'er. Jamen, jeg vil give det, nu er jeg ret hurtig, jeg vil give det en 8'er, og det er fordi, at jeg undervejs... Ja, jeg vil give det en 8'er, og jeg kan rigtig godt lide din rim i sangen, så samlet set, så er det faktisk, hvad er det, David, det er 16 point? Nej, 15 point. 15 point. 15 point, det er meget godt klaret. Så yeah. Lad os lige give Mr. Belleboy en hånd, mens, ja, mens jeg går tilbage. Og hvem er det, vi skal finde, eller se i søkken nu? Ja, jamen den næste på scenen, det er simpelthen Jakob Kirkeby. Pause. Lige inden vi kan fortsætte showet, så skal jeg lige sige nogle vigtige ting. Det er nemlig, at andet afsnit kommer næste lørdag på Judix's kanal kl. 9. Og det afsnit efter det kommer på min kanal igen, og sådan fortsætter det med, at vi skiftes. Og så husk endelig at stemme på jeres favoritter. Vi har allerede hørt nogen, så hvis I har nogen der, I synes skal gå videre i konkurrencen, så pause videoen nu og stem på dem i kommentarfeltet. Og nu når jeg er dernede, så vil vi da blive mega glade for, at du liker videoen. Woohoo! Nu når vi lige har snakket om det, så vil jeg gerne byde Jakob Kirkeby velkommen til scenen. Hvad så, Jakob? Hvad, du har en mikrofon der. Ja, sådan der. Oh, jeg gemmer den her i lommen. Yes, hvad vil du synge for os i dag? Jeg vil synge Tusind Farver med Rasmus Seebach. Rasmus Seebach. Jeg elsker. Er det din yndlingssang? Jo, det er det. Jamen, altså, hvordan vidste du det? Hvor gammel er du? Hvor gammel er du, Jakob? 13 år, simpelthen. Okay, jamen lad os se, om Jakob han kan performe din yndlingssang, som du gerne vil have det, Emil. Yes, du begynder bare. Luk mig ind i dit stem for en søn. Hør min kære ven, det er okay, at du har ondt. Jeg ved, du lider. Du behøver ikke at spille held. Be om hjælp. Selv soldater bliver skrøbelig som glas. Når mørke tanker slår rod og sidder fast, riv dig løst fra din angst nu. Livet venter på dig. Kom med mig, så vi kan se tusind farver i mørket. Livets fyrværkeri. Syng så drukner vi stillheden på en regnværsdag i november. Bare fordi at det ramler lige nu, betyder det jo ikke, at du helt er gået i tu. Jeg ved, dit fængsel, det virker sort som kul. Kom, vi slår hul. Alt for længe har det det stået på. Tiden i din lejlighed er nærmest gået i stå. Dit vindue, lad solen skinne ind i dit sind, så du kan se tusind farver i mørket. Livets fyrværkeri. Syng så drukner vi stillheden på en regnværsdag i november. Woohoo! Var det det? Det var det. Sådan! Giv en kæmpe hånd til Jakob. Det var fantastisk, det der. Jamen, jeg synes faktisk... Ja, hvis jeg må starte, så... jeg synes, du gjorde... Altså, du sang min yndlingssang mega godt. Ja, du skal næsten gå derop. Ja, op jamen, det er mega. Det er jo din yndlingssang, det der. Hej, Jakob. Hej. Jeg vil bare sige, at du... det er jo næsten som om Rasmus Seebach står foran mig. Jeg vil give dig en 10'er. Tak. What? Oh my god, det er næsten lige færdigt. David, du, dit hår sidder mærkeligt i dag. Ej, okay, nu går du. Nu er det ned. Okay. Så, nu er det min tid til at give bedømmelse. Det er okay. Nå, jamen i hvert fald, du gav simpelthen 10, fordi det var din yndlingssang. Og jeg tror ikke kun det var, fordi det var din yndlingssang. Jeg synes faktisk også, det var en rigtig, rigtig god performance og en rigtig god udførsel af den sang. Det var det vigtigt. Der var toner med, der var det hele, og ja, du virker slet ikke nervøs faktisk. Det ved jeg ikke, om du er, men du virker slet ikke nervøs, så det er super, super godt. Og jeg vil simpelthen give dig en 9'er. 9 point, det er altså 19 point samlet set. 19 det er point? Altså, det er en af de højeste karakterer i dag. Ja, det er. Så giv lige Jakob en kæmpe hånd. Wow! Yeah! Sådan. Og hvem er den næste, vi skal se på scenen, David?
Den næste på scenen er Ostemaden, a.k.a. Clara. Sådan. Og Clara, hvad skal du synge for os i dag? Jeg tænker lidt at synge Øde Ø med Rasmus Eber. Simpelthen, Emil. Hold nu op. Det er et godt træk mod mig, det vil jeg sige. Ja, det er faktisk et rigtig godt træk mod dig. Nå, hvor gammel er du? 13 år, simpelthen. Jamen, du begynder bare. Føles lidt som om, at livet er en test, og hvis du kun møder modstand på dig, så ved du, jeg stiller op med hele mit bane og holder fest, fordi du ved, at du vil gøre det samme for mig. Du blev hostlet, har du fået dit hjerte klus, vil jeg bede Torsten pænt om at gå sin vej. Tag dig med ud i byen for at glemme det hele og få en sjus, fordi jeg ved, at du vil gøre det samme for mig. Fordi jeg ved, at du vil gøre det samme for mig. Og hvis vi støtter ned på den øde ø, hvis vi kun har en anden til den dag, vi skulle dø, så vil jeg være lykkelig og ikke engang forsøge. På at tilkalde hjælp eller sejle hjem, jeg vil ikke engang samle dem, så jeg ved, at vi to kan gå igennem ild og vand. Og jeg vil elske dig. Åh nej, der er tekniske problemer. Ja, der er nogle tekniske problemer, jeg tror i mikrofonen. Men skal vi bare bedømme det ud fra det? Ja, fordi jeg synes, det var sindssygt godt. Yes. Fordi det var sindssygt godt. Du kan starte, Emil. Jamen, vi skal da først lige give en kæmpe stor hånd til Clara. Woohoo! Ja, lad os gøre det. Klap, klap, klap. Sådan. Og ved du hvad, Clara? Jeg synes jo, Rasmus Seebach, det er fantastisk, og hvis du ild og vand og alt det, så jeg vil faktisk give dig en 8'er. Det vil jeg sige. Hold da op, Emil, vi er godt nok langt fra hinanden. Er vi det? Eller nej, altså ikke langt, ikke på den måde, altså som om jeg er under det. Jeg synes, der kunne blive tre blocks fra hinanden. Nå ja, men ikke på den måde, altså med hvad vi vil bedømme det til. Uh-oh. Ja. Altså, fordi jeg synes, at det der, det var den vildeste performance nogensinde. Sådan det. Det var fuldstændig vanvittigt. Så, så hvis man kunne give en 11, så havde jeg givet det. Men jeg giver dig altså en 10'er, for det er altså det højeste. Så en 10'er og en 8'er. 18 point i alt. Ja. Godt tillykke, og du må gerne gå tilbage til de andre. Og i mellemtiden, så skal vi få en anden på... Clara, er du der? Ja. Jeg tror altså, det er de der tekniske problemer. Lad mig præsentere Mind of Monkey. Kom du bare ind på scenen, mester. Det kan være... Der kommer han. Hej. Hej med dig. Hej. Hej. Hvad vil du synge for os i dag? Ja. I dag der vil jeg gerne synge It's Raining Tacos. Oh my god, jeg elsker tacos. Er det din livrette, Emil? Ja, men det er en af mine livretter. Prøv, jeg tænker, at det regner med det. Det vil jeg faktisk gerne høre en sang om. Ja, og hvor gammel er du? Jeg er 13. Okay. Jamen, du starter bare. Scenen er din. Yes. Okay. It's raining tacos out on the sky. Nej, vent. It's raining tacos well out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos, it's raining tacos. Out in the street, tacos. All you can eat. Ja, det jeg har ikke mere. Sådan! Jamen det var da fantastisk det der. Woohoo! Det var helt vildt imponerende. Skal jeg starte med den her, Emil? Ja! Woo! Du fik lige noget fyrværkeri. Ja, jamen jeg vil sige, at det var super, super godt. Sangen var ikke så lang igen. Og ja, men jeg synes altså, at du klarede det rigtig, rigtig godt, og du kom godt ud i tonehøjderne og diverse ting. Og sang på engelsk? Ja, på engelsk også. Det var lige det, jeg skulle til at sige. Det er også træk op med det. Og samtidig så var det jo også en mega, mega fed sang, at den handler om tacos og sådan noget der. Så jeg vil simpelthen give den en 8'er. Ja, jamen ved du hvad, jeg vil faktisk give den en 7'er, og det er fordi den ikke var så lang, men du gjorde det fantastisk. Det gjorde du. Så David, hvad giver det samlet sent? Ja, nu skal jeg lige regne. Det er en 15. Wow, 15. Wow, 15 point simpelthen. Tillykke med det. Sådan, og næste op, der skal vi have JB på scenen. Giv ham en kæmpe hånd. Yeah. Sådan. Hvad vil du synge for os i dag? Jeg vil gerne synge Dance Monkey.
Øj, den er altså også god, Emil. Ja, det er den faktisk. Den er vildt god. Ved du hvad, Emil, så skal du ned og danse. Ja. Fordi sang er jo om dig. Nej, David for denen. Ja. Det ved vi begge to godt, ikke er rigtigt. Ej, det er altså rigtigt. Nå, hvad hedder det, hvor gammel er du? Hvor? Okay. Vil? Jamen, du starter bare. Okay. They say, oh my god, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place it both in mine. You know you stop me there, I'm passing by. I know I bet you see you dancing one more time. Emil. Åh oh, nej, nej, skynd dig, hop i vandet. Hop i vandet. Emil, det er det værste, der nogensinde kunne ske til sådan en show. Jamen, det var det. Jamen, det ved så, jeg. Så er du helt til deltagerne. Er du klar over på altså, alle dem, der, altså, alle de dårlige anmeldelser, vi får af det her show nu? Åh oh, nej, og David. Alle, katastrofe. Skynd dig op på scenen igen. Ja. Vent lidt, ja. Okay. Jeg vil gerne lige sige undskyld for Emils adfærd. Vi ønsker ikke at skade nogen deltagelser eller deltagende det i flytter. Det program. Og, hvad, ja. Shh, ikke sige noget, David. Hov, hej. Du synger bare... Åh, oh, nej. Ja, du starter bare ikke lidt. They say, oh my god, I see you where you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know my stockman well, I ain't passing by. I know I bet you see you dancing one more time. Oh, I see you, see you, see you every time I am. And I like your style. You make me wanna cry. I have your dance, see you dancing one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me. Oh, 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 oh. Never see everybody do the thing to do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I make you do it all again. Wow! Wow! Sådan, Jacob! Ja, det var fantastisk. Undskyld, jo, virkelig, jeg lige kom til at sætte ild til dig før. Ja. Jamen, Emil, du starter ud her. Jamen, ja, for det første undskyld for det. Du må gerne få... den beholder jeg. Nej, giv den til mig. Okay, David, værsgo. Det tror jeg er bedst. Tak. Men jeg vil rigtig... Åh, nej. Jeg gør lige sådan. Ej, hvor mange har du den der? Jamen, jeg har nogle stykker, David. Giv mig lige dem alle. Okay. Sådan Emil. Der. Ja. Yes. Ja, du får 9 point fra mig, og det havde været 10, hvis ikke... eller det havde været 8, hvis ikke jeg havde sat ind til dig, men du får et ekstra point som undskyld. Ja. Jeg synes også, det var super godt, og jeg vil altså også give dig en rigtig høj karakter. Jeg synes, det var super godt, at du valgte at ligesom færdiggøre din sang, også efter at Emil havde sat ild til dig, altså efter du har brandmærker på hele kroppen, og alligevel vælger du at bruge dit stemmebånd og anstrenge dig så meget for at færdiggøre din sang. Det synes jeg er vildt imponerende, så jeg vil altså gerne give dig en 9'er. Wow, det er 18 point i alt, det er altså meget højt. Men nu er jeg altså kun et halvt menneske. Ja, men det er for halvt menneske og halvt bi. Okay, så er det derfor, man kan sætte ild til dig, eller hvad? Så er jeg glad for, at du ikke stak mig. Ja. Nå, men det var altså rigtig, rigtig mange point. Emil! du må i hvert fald gerne træde tilbage igen. Og tusind tak for din dejlige sang. Det var super og godt. Og så må Storm meget gerne gøre sig klar. Ja, fordi ved du hvad, Emil? Hvad er det? Storm er faktisk den sidste af deltagerne, som mangler at synge nu. Oh, og så har vi altså givet point til alle deltagerne. Det der sker derefter, det er, at de to dårligste point, de skal op i en omkamp og synge mod hinanden. Jeg glæder mig så meget til at se, hvem der ryger ud i dag. Eller det bliver forfærdeligt. Ja, det bliver forfærdeligt, men altså sådan er det. I hvert fald... Velkommen til Storm, mine damer og herrer. Hej Storm! Halløj! Hvor gammel er du, Storm? 8 år simpelthen. Til den yngste deltager, vi har med i programmet. Det er faktisk rigtigt. Og hvad vil du gerne synge i dag? Jeg vil gerne synge, hvad hedder det? Julandia. Emil, den er vildt god. Ja. Det glæder vi os mega meget til. Den sang kan David rigtig godt lide, bare lige så du ved det.
Ja, så hvis du nailer den, og du gør det rigtig godt, så så får man, ja. Så, ja. Nå, men du starter bare. Okay. 49 eller cirka deromkring, hvor der var krig i Korea. Jamen skibet vi jo landet deromkring, for der var krig i Korea. Wow! På Jyllandia hjemme og jæger. Hjemme fra jagt. Du er mega god, Storm. Og så, ja, du er. Og simpelthen hjem fra når drengene, de skal i krig, sejler kvinderne forbi på det røde kors med skibet. Det var det. Fantastisk! Ja. Sådan, Storm! Du var mega god! Wow! Det var virkelig, virkelig godt! At du får lige noget fyrværkeri også der. Ja, hold da op! Sådan! Ej, det var virkelig fedt! Altså, hold da op! Og som jeg synes, sidste vildt, deltager. Ja, som sidste deltager. Jeg synes, det er vildt. Skal jeg starte, Emil? Ja, det må du gerne. Jeg synes, det er mega vildt, at du i en alder af 8 år kan læse sangtekst og synge med. Altså, en ting er at kunne sådan læse og ligesom forstå teksten og sådan noget der, men noget andet er at kunne synge den. Det synes jeg var vildt. Jeg har den her på en skærm lige ved siden af mig. Jamen, det er mega godt klar. Det er vildt imponerende. Så okay. Jeg vil gerne give det en 7. Ja. Jamen, Storm, ved du hvad? Ja, jeg vil gerne give det. Jeg vil faktisk gerne give det en 9. Wow. Og det er også baseret på din alder, fordi jeg synes faktisk, det var meget godt klaret. Ja. Yeah. Så, og hvad giver det? Det giver 16, gør det ikke det? Jo. Det sådan. Tror jeg. Gør det ikke det? Jo, det giver 16. Sådan der. Wow. Jamen, lad os give Storm en kæmpe hånd. Ja, kæmpe hånd til Storm. Det var mega flot. Wow. Og Emil, ved du hvad vi skal til nu? Vi skal til at have alle deltagere på scenen, så hvis alle sammen kommer op på scenen, ja, så skal vi til at finde ud af, hvem der skal ud. Ja, det bliver spændende det her. Jeg er lige nu i gang med at beregne stemmerne sammen, op på scenen alle sammen. Vi kan sige, hvis I alle sammen går herhen, herover, så dem der går videre, I går herover til den her side, okay? Perfekt, okay. Den første videre med 19 point er... Klonge! Giv Klonge en kæmpe hånd! Wow! Hey, jeg er den største fan, Klonge! Jamen, den næste person, som faktisk også har fået 19 point, det er simpelthen Jakob Kirkeby! Giv Jakob en kæmpe hånd! Wow! Sådan, Jakob! Så er der faktisk en, der har fået 18 point, David. Ja? Og det er simpelthen... Det er Clara! Det er ostemaden! Så vi klarer lige går videre der. Det er jo fantastisk, og vi har faktisk også en, men han blev nødt til at smutte. Det er altså Erik med 17 point, som også er videre. Så det er også fantastisk. Ja. Han er simpelthen også videre. Ja. Og vi har en JB med 18 point, der er gået videre. Og kan lykke til JB. Yeah. Og nu er der ikke så mange tilbage, David. Det er der, det er der ikke. Nej. Fordi, det bliver så spændende. Ja, det bliver rigtig spændende. Ja. Vi har en Storm, der lige har sunget til 16 point, der er videre. Woo! Så er Storm, du går bare derover. Nu nærmer vi os, David. Ja, det gør vi faktisk. Vi nærmer os. Vi har en person med 16 stemmer. Ja. Der har altså 16 point. Så det er Gry, der er gået videre. Sådan. Nu er der ikke så mange tilbage. Der er 4 tilbage. Ja, men der er gruppen. Og så er der 2 andre tilbage. Det er rigtigt. Det er 3 nu. Så det vil faktisk sige, Emil, det vil sige, at den, der går videre nu, skal ikke i en omkamp. Men de 2, der står tilbage, de skal altså i en omkamp. Præcis. Og den, der er gået videre, og dermed ikke skal i omsang eller omkamp, det er Mind of Monkey med 15 point. Tak. Ej. Og de resterende 2. Det vil jo sige, ja. Ja. Der er en omkamp her. Der er altså en omsang. Ja, I må altså simpelthen gerne gøre jer klar. Og så det første, der skal på scenen, det er altså Sara og Forsyth. Og resten af I må gerne gå tilbage på tilskuerpladserne, fordi I er simpelthen videre. Så Sara og Forsyth, I må gerne gøre jer klar til en omsang, og så skal I give den al den power, I har i lungerne. Og all in, simpelthen. Fordi det er nu, det gælder. På loftet sidder nissen med sin julegrød. Woohoo! Sin julegrød, så god og sød. Han nikker og han spiser, og han er så glad.
For julegrød, det er hans bedste mad. Nissefar, han er en lille hissig prop. Og med sin krop, han gør et hop. Så bliver alle rotterne så bange, og så bange, og så bange. De vender sig og danser i gange. Og en, to, tre, så er de væk. Woohoo! Wow! Sådan! Det var mega godt klar. Jeg synes faktisk, at det her det var bedre end jeres første gang, fordi I gav den ekstra meget fuld gas den her gang. Der var meget mere power på. Virkelig fedt. Sådan. Jamen, ja. Sådan der. Godt, hvis I går tilbage, så må vi gerne se den næste super på scenen. Performance i hvert fald. Ja, nu skal vi simpelthen have den næste på scenen. Og det er Mr. Det er Belleboy. Woohoo! Sådan. Oh, well. Yes. Du synger jo bare. Du går bare i gang. Vi skal sammen mod finalen. Vi løber gennem Ekkodalen. Vi kan se den store pris. Og vi rider på en gris. Vi løber mod sneen. Vi har ikke lavet bling. Når vi køber ind, så slår jeg med en pind. Vi er alle venner. Vi synger med dem, vi kender. Wow! Så er det Mr. Belleboy. Woo! Og det var den sang, du selv havde skrevet. Det var vildt godt. Og hvis vi lige får gruppen på scenen også. Ja. Og Mr. Belleboy, du bliver bare. Ja. Jamen, så er det jo nu, hvor vi finder ud af, hvem der skal ud. Det er det simpelthen, og Emil, jeg tror lige vi to, vi skal snakke i et rum om, hvem vi hvem der skal vinde, og så vil vi vende tilbage. Så har vi voteret, vi har fundet ud af, hvem der har været den bedste i den her omsang, og hvem der, jeg vil faktisk også sige, hvem der har udviklet sig mest på den korte tid. Ja, simpelthen, og vi kan jo ikke sige så meget om det, men hvad kan vi sige om grupperne? Vi har også set meget udvikling i gruppen her til venstre. Og så synes jeg også, at det er faktisk ret imponerende. Nu er den eneste gruppe her, og det, at I kan synge samtidig, uden det kommer til at lyde totalt kludret mudder, det kræver faktisk også noget. Ja, det kræver timing. Meget. Men ja, det er super, super svært at synge sammen over Discord i hvert fald. Og vi har jo set, altså der var jo meget i starten med, at der måske var sådan lidt, altså I stod og var lidt sceneskrækket og sådan lidt der. Men jeg synes, de kom godt efter det. Det er faktisk meget tæt. Det er rigtig tæt. Ja, det er rigtig tæt. Over på højre side, der har vi en sang, der altså er skrevet helt selv for bunden. Det synes vi virkelig er imponerende. Og den blev også udført godt. Det eneste, vi synes, der var lidt med den, det er, at den måske var lidt monoton igennem det hele. Altså linjerne, de var sådan meget med de samme toner igennem alle linjerne. Hvilket er det kort, eneste, vi synes. Men den var lidt kort, det er rigtigt. Det er faktisk det eneste ting, vi tager i mente. Vi skal have fundet en vinder. Vi skal have fundet en, der går videre, og en, der ryger ud simpelthen. Hvis I lige stiller ned på de røde klodser her. Ja, ned på de røde der. Hvis og I så, begge to kan være der, det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg heller ikke. Eller så bare en af jer, og så den anden må stå ved siden af og hoppe ned i bagefter, hvis det er, at det er den, der bliver taget. Yes. Ja, og så må vi se, hvem det er. Emil, nu må du også løre det. Dum, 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 dum. Er I klar? Ja! BOOM! Det var Mr. Belleboy, der røg ud i dag, desværre. Det var det desværre. I har alle sammen været fantastiske. Ja, det har været virkelig, virkelig fedt det her. Ja. Hold da op. Så, Men Emil, det var jo sådan set første afsnit af M-Factor. Hvis det er noget, som folk godt kan lide, så smid da et like og skriv det i kommentarfeltet, hvem I har som yndlings. Det vil jeg meget gerne i hvert fald. Og så ses vi jo i næste uge på din kanal, David. Lige præcis næste uge om lørdag. Ja, som er nede i beskrivelsen. Og så kan I jo stemme på den video også, hvem I synes, der skal gå videre. Men tusind tak til alle jer, der har været med. Tusind tak til Mr. Belleboy. Ja. Nu er vi jo kun 9 deltagere tilbage. Det vil sige 9 afsnit tilbage til den store finale. Præmien, præmien er faktisk, at vindersangene bliver uploadet som en Minecraft-sang på hver vores kanal. Jeps. Så. Ja. Så det må vi se. Og tusind tak til alle jer, der har sendt med. Vi ses! Hej!